Er du klar til Bibelens bøger? Så starter vi nu med det gamle testamente. 1., 2., 3., 4., 5. Mosebog, Josva-bogen, Dommerbogen, Ruts bog, 1. og 2. Samuels bog, 1. og 2. Kongebog, 1. og 2. Krønikebog, Esra, Nehemias, Ester, Job og salmerne, Ordsprogenes bog, Prædikeren, Højsangen, Esajas, Jeremias, Klagesangene, Ezekiel, Daniel og Hoseas, Joel, Amos og Obedias, Jodas' bog, Mika, Nahum og Habakuk, Safanias, Haggai, Zakarias og Malakias. Og bøgerne i det nye testamente. Er du klar? Matthæus, Markus, Lukas, Johannes og apostlernes gerninger. Romerne, 1. og 2. Korintherbrev. Galaterne, Efeserne, Filipperne og Kolossenserne. 1. og 2. Thessalonikerne. 1. og 2. Timotheus, Titus, Filemon og Hebræerne. Jakobs brev. 1. og 2. Peters brev. 1., 2. og 3. Johannes' brev. Judas brev og Johannes åbenbaringen. Det var dem alle.